Vilkårs og bedre vilkår. Det er et initiativ, der udspringer af den hjemmeside, der hedder selvnet.dk. Og egentlig så er det en rigtig dejlig dag over i København med Mikkel Lilje, som har startet det her initiativ med de her demonstrationer. Og der har været et arrangement her i Aarhus i december, den 13. december sidste år, og så var der et arrangement i København i marts i år. Og nu har vi så altså taget stafetten op her i Aarhus. Og allerførst, rigtig mange tak til jer, som har mødt frem, og I kommer jo langvejs fra, og synes, det er fantastisk. Vi havde været glade, hvis der var jo kommet 20, nu er vi sådan helt eksalteret. Det er jo fantastisk, det her. Det er rigtig dejligt. Og tak til alle jer, som har hjulpet med at udbrede budskabet i jeres netværk, fordi det er jo alfa og omega, at det kommer ud til folk. Jeg vil så lige præsentere den styregruppe, der står bag det her, som er måske lige spredt lidt ud over det hele lige i øjeblikket. Der er jo Claus, som er ja, som er Selvnets godfather, simpelthen intet mindre, the big bang. Så alting starter og slutter med Claus. Og så er der Lone, som er ude i køkkenet. Lone er Annette Mørk. Og så har vi Jesper Falderschaft, som står hernede og byder velkommen. Og så har vi Lars Riber, som desværre ikke kunne være til stede i dag, men som også har været en stor og vigtig del af planlægningen af det her arrangement. Og det er simpelthen os, der har stået bag det her, der skal ske i dag. Men vi er en løs gruppering. Hver især, der har vi, forankret i mange andre forskellige foreninger og politiske grupperinger. Og jeg synes, at det er vigtigt at tænke over, fordi at vi vil jo alle sammen gerne det samme. Hvad enten vi er brugere, pårørende eller personale, så vil vi faktisk det samme alle sammen. Vi vil gerne have, at folk faktisk skal få det bedre efter mødet med det psykiatriske system, og at det psykiatriske system skal kunne give nogle tilbud, som folk faktisk kan profitere af. Det er jo egentlig det, vi dybest set at så alle sammen gerne vil. Og så vil jeg så lige sige en ting, som vi i hvert fald ikke er medlem af, fordi i København sidste gang, der var der en, der sad i panelet, som havde fået den misopfattelse, at vi skulle være medlem af Scientology. Og det vil jeg så godt lige sige, det er vi ikke. Så er den ligesom på plads. Det er vi ikke. Vi har inviteret i dag et panel. Først af oplægsholdere, og de oplægsholdere, det er Kai Myrto fra Biffen. Og efter Kai, så kommer Birgitte fra Kirkens Kors her på. Hvor har vi hende? Hej. Kom du bare op og sæt dig heroppe, Birgitte, og få et kaffe. Og efter Birgitte. Overlæge. Ja. Og efter Julius kommer Supaya Liv Willumsen, som kommer her på et tidspunkt. Supaya, hun er tidligere bruger, og vil snakke om at vende tilbage til arbejdsmarkedet, og hun er svært at vælge her. Og som musikken i pølseenden, så har vi Marina Nordmann fra Reden, som vi håber, der kan nå at komme, fordi at, hun skulle simpelthen til at kunne møde omkring sit barn, men hun ville simpelthen sætte himmel og jord i bevægelse for at komme. Så det håber vi, hun kan nå. Og de vil snakke hver især indtil 15 minutter og fortælle om, hvad de oplever, der rører sig, når de er i kontakt med brugere og pårørende i deres bagland. Så holder vi lige en pause. Og så folk, de kan gå ud på balkonen og få sig en smøg. I kan altid få jer en kop kaffe og en te. Vi kan sætte kaffekanderne ud på bordet. Og når vi har holdt den pause, så går publikum i nogle mindre grupper. Og i de grupper, der vil der være tilknyttet en af hver os fra styregruppen, som en tovholder, en tryghedsperson. Og så finder vi frem til nogle nøgleord, nogle ting, som vi rigtig godt kunne tænke os, der skulle ske med psykiatrien. Nogle ting, vi synes, der er rigtig vigtige at få fortalt. Og når vi har gjort det, så kommer der et panel, og det panel, det er, vi har inviteret bredt af folk, som er embedsmænd, politikere, fra de store bruger- og pårørende organisationer og fra de faglige organisationer. Og vi er meget stolte af at kunne præsentere panelet, som kommer herop og sidder til allersidst. Det består af Knud Christensen fra SIND, næstformand i SIND og medlem af de 9 pårørende organisationer. Så er der Leif Gørts, socialchef i Aarhus Kommune, som nok kommer på et eller andet tidspunkt. Så er der Claus Andersen fra det sociale forbrugerråd. Hvor er du henne, Claus? Ja. Og Carl Bak fra Rådet for Sociale Udsatte og for LAM. Poten i vejr, så folk kan se, hvor er det. Ja. Og Charlotte Brix fra Socialrådet.
deres psykiatrigruppe. Og så er der Brian Sørensen fra Sindslidens Vilkår og Solsikken Basen. Og vi håber rigtig meget på, at de mennesker, de vil gå tilbage til deres bagland med de budskaber, som kommer fra den her forsamling her i dag. Og at vi på den måde alle sammen kan være med til at sørge for, at vores ønsker kommer ud og kan føre til noget konkret, også på længere sigt. I pauserne er I meget, meget velkommen til at gå rundt og kigge. Vi har et lille udvalg af forskellige læserbreve og artikler, som både folk her med styregruppen, men også andre folk har lavet, som handler om de her emner, vi tager op i dag. Og der ligger foldere og pjæser fra forskellige relevante foreninger og væresteder, og hvad har vi her i Aarhusområdet. Og det skal I bare gå rundt og kigge på og tage med, hvis I vil. Men vi starter op om sådan en 25 minutters tid, sådan helt for alvor, så indtil videre, så synes jeg bare, at I skal tage en kop kaffe og kage og te og gå ud og hygge jer og snakke lidt med hinanden, og så venter vi lige på, at de sidste de kommer. Og der er toiletter nede på anden sal. Toiletterne, de er simpelthen herhen for enden og så ned på anden sal.